Hej, i dag har vi om Franziska Clausen i vores emneuge. Hun elskede abstrakt kunst. Hun elskede især firkanter og cirkler. Hun voksede op i en rig familie. Hun havde et kæleabe og et værelse, når der var skitse over det hele. Alle syntes, det var rod, bortset fra hende. Hun vidste, hvor alt var. Hun ville gerne på kunstskole, men hendes far syntes, at hun skulle droppe alt kunst. Men det gad hun ikke. Så hun snakkede til ham i 3 måneder. Hun blev født i Åbara, en by hospital, i 1899, og hun den 7. januar, og hun døde desværre den 15. marts 1986, og hun blev desværre kun, 87 år, ikke kun. Til sidst så gav hans far hende lov til at tage på kunstmuseumskole. Men der var krig over i Tyskland, så hun var indenfor og tegnede, hvad hun troede, der var udenfor. Hver gang der var et skud, tegnede hun et skud. Men det gik ikke så godt på kunstskolen. Hun lærte ikke så meget, så hun valgte at gå ud af kunstskolen. Men hun havde ikke så mange penge, og hun gad ikke leve for andet end det, hun tjente. Og hun tjente ikke særlig meget. Så hendes hår faldt ud, og hendes tænder. Og grunden til, at hun ikke boede i Danmark mere, det var, fordi ingen anerkendte hende, fordi hun var en pige. Så flyttede hun hvorhen? Til Paris, og der arbejdede hun faktisk og udstillede sammen med Picasso, den store kunstner, og Miro i 1920'erne. Og der var hun nogle år, indtil hun ikke havde flere penge, hun havde gået til klipning eller noget. Hun havde ikke lige 500 kroner i sin lomme, eller ligesom dem på gaden. Og hendes tænder faldt ud, hun kunne ikke gå til tandlægen, fordi hun ikke havde nogen penge. Og så rejste hun tilbage til sin mor og sin abe, og der boede hun indtil hun døde. Og til sidst i sit liv, der tager hun faktisk skitser af Dronning Margrethe og en hel masse andre personer som mænd, kvinder, og det var det eneste, hun tjente penge på. Det var kun det, verden ville betale. Ja. Det var alt, hvad vi havde i dag, fordi jeg håber, I nød det. Hej!